Kære forældre på Elev og Hårup Skole. Med denne video der vil jeg gerne prøve at uddybe lidt noget af det, som jeg tidligere har omtalt i den tidligere video, og også i det nyhedsbrev, som der senest kom ud her i starten af februar måned. Det omhandler to ting. Det første det er at prøve at uddybe lidt mere det møde, som vi havde med rådmanden den 30. januar. Og det andet det er at prøve at uddybe lidt mere det punkt, der er omkring nye og etablering af nye i området med vores skole også. Med hensyn til det første, så havde vi et møde med rådmanden den 30. januar. Et rigtig, rigtig spændende møde og et interessant fremmøde, der også var. Rådmanden havde taget lidt af et følge med, kan man sige, hvor han både havde taget kommunaldirektøren med, den nye kommunaldirektør for børn og unge. Han havde taget distriktschefen med, det er Jens, vores skoleleders chef. Han havde taget planlægningschefen med, og han havde egentlig også taget hans sekretariatschef med. Så det var et ordentligt følge, der var mødt op i hallen på Elev Skole den 30. januar. På agendaen var der 4 ting. Det første det var at prøve lige at kigge lidt ind i historikken. Hvad var der egentlig sket i forbindelse med etablering af en ny skole? Få en fælles forståelse for, hvad der var blevet arbejdet på i relation til tankerne omkring etablering af nye. Det andet det var at blive enige omkring fakta. Hvad kigger vi ind i nu her? Hvad kender vi til? Og hvad betyder den fakta? Specielt i forhold til kapacitet og forventede skolebørn på de respektive skoler. Så skulle vi tale kortbane. Jeg har tidligere været inde på, og vi mente, det var utrolig vigtigt at forstå, hvad rådmanden og andre egentlig tænker omkring den periode, indtil der i hvert fald vil være en ny skole, som nok forventet vil være i 2022. Hvad skal der ske indtil da? Og så brugte vi lidt tid på at tale fremtiden, tale den lange bane, prøve at høre både rådmanden og egentlig også de andres perspektiver på, hvad de tænker sammensætningen af skoler i vores område skal være i fremtiden. Jeg nævnte det lidt i en tidligere video, jeg har lagt op, og det kan jeg også lige prøve at uddybe lidt her. Med hensyn til det første punkt, som egentlig handler lidt om historikken, der tror jeg det vigtigste budskab egentlig er, at vi fik fastlåst, at der kommer til at blive lavet en ny skole, der kommer til at blive bygget en ny skole, og planlægningen er i gang. Det forventes at tage cirka 5 år, fra man går i gang, eller fra man beslutter, til en sådan skole står klar. Og de 5 år er så at sige gået i gang, fordi planlægningen er i gang. Så om maksimum 5 år, men nok også cirka 5 år fra nu, kan vi forvente, at der vil være etableret en ny skole i området nede omkring Nye. Den skole vil jo være en del af vores skoledistrikt, kvad at man har taget den her beslutning om, at Nye tilhører vores skoledistrikt. Det ledte sig helt naturligt til en snak omkring punkt nummer 2, som egentlig handler om at blive enige omkring fakta. For hvad kan vi forvente, når nu der er taget den beslutning om, at udbygning i Nye også kommer til at tilhøre vores skoledistrikt? Fordi der er ingen tvivl om, at der vil komme til at blive bygget noget i Nye. Der vil komme til at komme børn fra Nye i perioden indtil 2022. Så altså med andre ord vil der være en periode indtil 2022, altså fra nu af indtil 2022, hvor der vil begynde at komme nogle børn, men som skal være en del af den kapacitet, som vi har i dag. Der kunne vi meget hurtigt blive enige om, at der er en manglende, klassekapacitet. Der er ikke nok klasselokaler på henholdsvis Elev og Hårup Skole til at dække de forventninger, som man lige nu har. I hvert fald ikke, når vi kommer ud i årene 2019, 2020, 2021, 2021. I de år, der vil der være mangel simpelthen på klasselokaler. Altså med andre ord, vores skoler kan ikke optage det behov, der egentlig kommer. Dertil skal siges, at alt viser også, at de omkringliggende skoler faktisk heller ikke kan optage den ekstra kapacitet. Det vil sige, at heller ikke på Lystrup, på Elsted, på Lisbjerg. Så det er selvfølgelig en udfordring, som vi skal have set meget mere ind i. Jeg kommer til at uddybe det her noget mere under det, vi kan kalde punkt nummer 2, fordi der kommer vi til at bruge en hel del. Der brugte vi på mødet en hel del tid på at prøve at tage løsningsforslag, og ellers hvad vi så gør herfra.
Men bare lige for at uddybe, hvad vi så lige kommer til at tale lidt om med hensyn til punkt nummer 3, eller det sidste punkt, som handler mest af alt om fremtiden, så var det vigtigste budskab der i hvert fald, at både rådmanden og hele følget var helt enige med os i, at det var vigtigt at skabe en fremtidig skolesammensætning, hvor der både er plads til de lokale skoler, altså lokal forankring af skoler, men også nogle af de store, og dermed også nogle store skoler. Men et godt eksempel på noget, som i hvert fald lige nu er en udfordring, det er jo det, hvor man på Skødstrup skole lige nu har en skole med 1300-1400 elever, som også medvirker nogle udfordringer. Så det kommer vi til at tale meget mere med kommunen omkring, hvad sammensætningen vil være på den lange bane. Men lige nu der er der i hvert fald helt sikkert en tilkendegivelse om, at de mindre skoler også er relevante på sigt, altså dermed specielt også Hårup skole og ellers de mindre skolesammensætninger, og det vil være et godt samspil med en større skole, som en eller flere, der nok bliver lavet i nye. Men lad mig lige prøve at uddybe lidt nogle af de snakke, vi egentlig havde omkring den her, hvad kan man sige, kortbane udfordring, altså hvor vi simpelthen ikke har klasselokaler nok, når vi kommer frem til 2019 og 2020 ifølge prognoserne lige nu. Det skal jo siges, at de prognoser er jo rent faktisk baseret på, at tækker, altså nye, kommer lige så stille i gang. Hvis det lige pludselig accelererer dernede, som det måske godt kunne, så kan det lige pludselig se endnu i gåseøjne værre ud. Så det skal vi selvfølgelig forholde os til. Vi mødte op med et par tanker omkring, hvad løsningsforslag kunne være. De tanker, det kunne være alt lige fra at begynde at inddrage nogle af vores, hvad kan man sige, de omkringliggende lokaler, om det så er gymnastiksale eller lignende, hvilket vi selvfølgelig meget, meget nødig vil. Et andet forslag kunne være at etablere nogle midlertidige bygninger, barakker, om det så er ude på sportsbanerne, eller om man decideret at lave en barakskole for en periode for simpelthen at løse nogle udfordringer. Man kan sige, at der er ingen af dem, der er optimale, men det er slet heller ikke optimalt, det som rådmanden i hvert fald tidligere har indikeret på et møde, som handlede mest af alt om, at den underkapacitet, den vil man forsøge at løse ved at hjælpe hinanden på tværs af distrikterne og på tværs af de skoler, der er i områderne. For her ved vi godt, at der er helt overfyldt på både Lystrup, på Elsted, på Lisbjerg, og derfor så er det vigtigt for os at få et billede af og sikre os, at rådmanden ikke gik med idé om, at når der ligesom bliver lidt fyldt på vores skoler, at vi så ikke skulle til at fragte nogle børn til langt væk, hvor der måske kan være noget kapacitet, at vi finder nogle løsninger, der løses i det lokale og i nærområdet. Det skal faktisk siges, at planlægningschefen og egentlig også altså rådmanden kom med nogle gode forslag, nogle andre forslag, som vi ikke havde tænkt på, og nogle muligheder. Og det aller vigtigste budskab i det her, det var sådan set, at rådmanden og planlægningschefen, specielt hele planlægningschefens område, inviterede os ind med 3 personer ind i styregruppen, der skal arbejde med det her, både i relation til skolesammensætning, men også i relation til dagtilbudssammensætningen. Hvad der kommer til at ske hen over de næste 3-5 år for udviklingen af henholdsvis dagtilbudsmuligheder og skolemuligheder i vores område. Det ser vi meget, meget frem til, det er vi utroligt glade for. En sådan åbning har vi ikke rigtig oplevet før, at vi på den måde bliver inviteret ind. Så der ser vi meget frem til at involvere os og præge, hvad der kommer til at ske, og at de løsninger, de går hånd i hånd med det, som I som forældre i området forventer. Og det, som vi som skolebestyrelse og ledelse selvfølgelig forventer, som er, at det er lokale løsninger, og det er gode løsninger, der både sikrer, at der er plads til børnene, men selvfølgelig også sikrer, at der er plads til pædagogisk arbejde, at der er plads til frirum for børnene. Næste skridt i det her, det er selvfølgelig, at vi går meget tæt ind i det her arbejde sammen med rådmanden, sammen med planlægningschefen og ind i det her styregruppe som omtalt. Og så vil vi også komme til at afholde de før omtalte dialogmøder med jer. Det kommer vi til at indkalde til i løbet af en meget kort tid, således at I kan få uddybet nogle af de ting, som jeg har her omtalt. Noget af den yderligere viden, vi vil have fået på det tidspunkt, og I kan stille de spørgsmål, som I vil have til det her. Igen, tak for jeres tid. Vi tales ved.